Når vi har en funktion med forskriften y er lige med ax plus b, altså en lineær funktion, eller forskriften kan selvfølgelig også skrives f af x lige med ax plus b. Hvis vi så kender et punkt, vi ved punktet ligger på grafen for funktionen, og vi kender også konstanten a, så kan vi beregne konstanten b med den her lille formel. Det skal vi bevise her. Og det foregår næsten på samme måde, som vi beviste, hvordan man fandt konstanten a. Og det gør vi ved, at det første, vi ser på, det er det her fænomen med, at hvis punktet x1, y1, det ligger på grafen for f, vores funktion, så opfylder det forskriften for funktionen. Det vil sige, at der vil gælde, at y1 er egentlig fremkommet ved, at man har taget det a, som vi jo kender, ganget det med x-værdien og lagt b til. Man kunne næsten sige, at punktet x1, y1 her, det kunne have været en del af et sileben, fordi man laver netop et sileben eller en tabel over funktionsværdier. Ved at man vælger nogle x'er her, 1, 2 og måske x1, og så indsætter man det og beregner y, og når man beregner y hernede, så vil man jo skrive ax1 plus b, fordi det er bare et tal, man sætter ind i forskriften. Når først det her er sat op, så er der ikke ret meget tilbage i det her tilfælde. Punkt 2 her. Vi skal egentlig bare isolere b, og det gør vi ved at trække a gange x1 fra på begge sider. Så trækker vi fra over på venstre side, så får vi 1 minus a gange x1, og behøver ikke skrive gange. Og over på højre side, jeg går lige skudt ud først, så har vi a gange x1 plus b, og så trækker jeg a gange x1 fra, for jeg skal jo gøre det på begge sider. Og over her på højre side, der står der det samme der og der, så det går ud. Og tilbage har vi y1 minus a gange x1 er lige med b. Eller om man vil, så kan vi bytte rundt på siderne, at b er lige med y1 minus ax1. Og det er det, vi skal bevise. Og grunden til, at vi selvfølgelig også kan skrive f af x her, det er jo fordi y er lige med f af x.